Jakob Vester, en ny kontrakt til dig. Du har skrevet under på en kontrakt til sommeren 2027. Hvorfor har du gjort det? Jamen det er fordi, jeg er super glad for at være her. Det er fedt at være en del af klubben. Jeg tog hertil for, ja, nu er det ved at være 3 år siden. Og hvis jeg skal se på den udvikling, både klubben og mig som spiller har gennemgået, så er det noget, jeg gerne vil fortsætte med. Så har det været en svær beslutning? Det har det ikke, nej. Det har været let. Kontraktforlængelsen sker i en periode, hvor du ikke rigtig har haft mulighed for at vise dig frem, fordi du har været ude med en skade hele sæsonen faktisk. Hvad betyder den tillid, der alligevel bliver vist dig fra klubben? Jamen, det er jo en stor tillidserklæring for klubben af. Og det gør også bare, at jeg kan hvile i mig selv og virkelig stole på, at jeg er en dygtig spiller, så jeg kan ligesom tørre at vise mig frem. Ja. Kan du sige lidt om, hvordan det går med skaden? Det går fremad. Det er værd at være op over i hvert fald. Jeg kan ikke helt præcis sige, hvornår jeg er tilbage, men jeg glæder mig i hvert fald, og jeg er meget motiveret for at komme tilbage. Nu så vi lidt til dig i seneste sæson, da du fik din Superliga-debut og gjorde det flot, tror jeg de fleste vil sige. Hvad håber du på at opnå her de næste år indtil 2027? Ja, selvfølgelig håber jeg på at få mere spilletid og ligesom blive en fast del af startopstillingen. Og så derfra så få nogle sejre med klubben og nogle gode oplevelser med både fans og folkene omkring klubben. Og så må vi se, hvad det bliver til ved 2027. Forhåbentlig et udlandsskifte. Hvad drømmer du om? Hvis alt går vel. Premier League, det siger man vel ikke nej til.